Godmorgen og velkommen til Foulå Farmer. Jeg hedder Jens Martin Bramsen, og vi er den 25. maj. I den her episode vil jeg prøve at gøre det lidt anderledes. Jeg vil prøve at optage lidt her i løbet af de næste dage, hvad jeg egentlig laver sådan, her i højsæsonen for en planteavler. Så vi starter lige med at gå en tur i marken, og så kommer I med de næste dage. Herude i rækkeræsset, der har vi begyndt en skridning, og det er jo normalt det tidspunkt, hvor man vil vækstregulere og svampebehandle. Men jeg har faktisk kørt for en 14 dages tid siden, og det er jeg meget glad for, fordi nu begynder det at være lidt tørt. Så det der med vækstregulering begynder at være lidt mere, hvad skal man gøre? Men altså, jeg har kørt med Medox Max, som jeg er meget glad for, en gang med en ordentlig dosering, sådan at det virkelig får med den store hammer. Det synes jeg har gode erfaringer med. Og da jeg også gav lidt svampemiddel på det tidspunkt i stadie 33-37 stykker, så med den her tørke her, så synes jeg ikke, det er tid at køre igen. Så der er faktisk ikke lige noget at se til herude. Vi står i stadie 37-39. Vi er lige der, hvor vi altid er i tvivl om. Jeg er i hvert fald altid i tvivl om, hvor længe tør jeg vente med den afgørende svampebehandling her med Balaya. Den her er sådan, at hovedskuden er helt fremme, men tidskuden er ikke helt fremme. Vi fik godt nok en lille smule regn her i forgårs, så det er sådan lidt, om man tør vente på, at tidskuden kommer frem. Men jeg har så givet den en behandling, så jeg tror godt, jeg tør at vente. Så det er sådan en status her i hvedemarken. Nå, men i sidste episode, der var vi ude og kigge her på de her 0-parceller og prøve at bestemme endbehovet. Og jeg var ude også i den her mark efterfølgende og lave en måling af bladet, det næst sidste blad i stadie 37, for ligesom at se, hvad er restbehovet. Og den sagde så 45 kilo ind i den her mark her. Men jeg håber jo lidt, at græsmotten, det er rejgræs som forfrugt her, at græsmotten vil langsomt begynde at frigive noget af de der 45 ind, så jeg har kun givet den 20 kilo ind, som er gradueret over marken her. Så, og jeg synes også, at den her 0-parcel, den begynder at se lidt bedre ud, end den har gjort fra starten af, hvor den var helt udsultet. Så det tyder på, at der bliver frigivet noget herhen, når vi får noget varme, og omsætningen af den der græsmotte, den går i gang. Og jeg vil også lige vise jer det her med at male bladene. Det er jo noget, Peter Carlsen fra Sønderjyllands Landbrugsforening har fundet på. Ideen er, at man ligesom maler bladene, når man har svampesprøjtet sidste gang, og så kan man ligesom følge med i, hvad er det, vi har ramt sidste gang, og hvor er vi henne af i forhold til, hvad der er ubeskyttet. Nå, men egentlig så kunne vi også godt have kørt rundt og kigget lidt på de andre marker, og især spinaten er lidt interessant, hvordan den responderer i forhold til det her med ukrudtsmidlerne. Men jeg har simpelthen ikke tid i dag. Jeg bliver nødt til at gå ind og arbejde lidt på kontoret. Jeg har nogle opgaver for ministeriet, som jeg har syltet lidt her, mens det har været sprøjtevejr. Så dem skal jeg lige se, om jeg ikke kan få ordnet i dag. Og så ser vi videre på... Ja, og så i øvrigt så skal jeg også have lavet gradueringskort til min T2-sprøjtning i Veden. Så det kan være, at I lige får det at se også. Ja, der gik lige 5 timer med at sidde og rette i nogle dokumenter. Det er absolut ikke min livret at sidde her midt i det dejlige forår inde bag computeren, men det er jo bare det, der skal til nogle gange. Nå, men mens vi er her, så kan jeg jo lige få lavet de der tildelingsfiler, som vi skal bruge til at graduere vores svampe, vores T2 her i Veden. Så det gør jeg i et program, der hedder FieldSense, og når jeg så har fået lavet det, jamen så lægger den bare over på en USB her, og så ind i sprøjtens terminal, og så kører det sådan set rigtig fornuftigt. Så det synes jeg fungerer meget godt. Endelig færdig på kontoret. Jeg tror, jeg vil benytte mig af lejligheden her til lige at køre op og kigge i spinaten og se, hvordan den klarer betonalsprøjtningen her. Så I kan lige komme med.
Nå, så er vi kommet op i spinatmarken her. Og den sprøjtede jeg i går med betanal. Og det er anden sprøjtning med betanal, og det man ligesom skal holde øje med, det er, det er i hvert fald fået at vide, jeg er jo ny spinatavler, men altså hvor hårdt den bliver presset, de der betanalsprøjtning, og hvor meget den kan tåle. Men jeg har sådan en nulparcel, kan man sige. Jeg har sat en murbalje ud, og så vil jeg overse, hvordan de planter ser ud i forhold til dem her. Så umiddelbart at se til, så ser det i hvert fald fint nok ud. Det ser ud til, at de gror i hvert fald. Så. Men herover til nulparcellen, og det er ikke fordi, at der er så stor forskel på farven her. Så indtil videre ser det i hvert fald ud som om, at den godt kan klare det. Så jeg tænker, at det næste skridt det bliver en azulok-sprøjtning her på søndag eller mandag, hvor de skal love stillevejr igen. Så det tror jeg, det ser fint nok ud. Nå, men den sidste ting, jeg lige kan nå i dag, tror jeg, det er at få skiftet olie på traktoren her. Så det går jeg lige i gang med, så ser vi, hvor langt jeg når.